Hej, og så er der Kenneths Teknik. Puha, det er varmt i dag. Det er jo dejligt, det skal vi ikke klage over, men det er hårdt at sidde her, synes jeg, i alt det her dejlige lys, som jo også giver lidt varme fra sig. I dag der skal vi lidt ned af Memory Lane. Den første video, jeg lavede her på kanalen, det var om det, vi skal arbejde med i dag. Nemlig det her rack-system, som jeg har til min NUC, som jo er min datacentral, og så 2 Raspberry Pis. Nu er det jo sådan, at den NUC, jeg havde før, det var sådan en høj NUC, så den, der var jeg nødt til at have sådan det der er et 1,5 U-enhed her. Og det vil jeg gerne gøre noget ved. Og jeg talte med MyElectronics NL i Holland, som har lavet det her, og de har faktisk lavet en 1U-enhed. Så det skal vi have flyttet det over i. 1U-enheden, den er her. Meget, meget fint pakket ind, så den ikke bliver ridset. Og lad os prøve at se. De har rigtig mange andre muligheder, også nede hos med alle mulige monteringer. Men det her, det er så en metalramme på 1U. Og den er lavet sådan, at de her slots her, men der kan man enten sætte en Raspberry Pi eller en Intel NUC. Så kan man selv vælge. Og jeg skal jo bruge en Intel NUC og 2 Raspberry Pis. Så derfor så har jeg fået sådan to med her også, som sådan set er til Raspberry Pis. Og der er hullet her, fordi det er jo til de her stik. Ved siden af her, der er også et ekstra hul, og det er sådan, at du kan sætte netværkstik ud den vej, hvis du vil det, hvis du har mere, der skal ud den vej. Udover det, så er der her huller til andre stik. I kan se på min nuværende, der har jeg brugt det til stik til Raspberry Pis, og herover har jeg et netværkstik til Intel NUC'en. Så jeg får alle mine stik ud på forsiden. Det her, det er så en Cat 5, så den kan ikke køre mere end gigabit. Den nye, jeg har fået, den her, det er så en Cat 6, som kan køre op til, hvad bliver det? 25 gigabit, tror jeg det er. Og udover det, så har jeg så fået nye knapper, som jeg skal montere. Og et ekstra beslag der. Og de her knapper, det er jo selvfølgelig til at styre Raspberry Pi, så jeg kan tænde og slukke den herudefra. Og de er tilsluttet til nogle bestemte pinde herinde på Raspberry Pis. Og det er fordi, man kan ikke bare, der er ikke nogen tænd-sluk-knap herinde. Så man skal lægge et lille stykke software på, som så reagerer på de her inputs herinde. Det er også dem, der tænder og slukker den lille LED, der er her rundt om knapperne, så man kan se, om den er tændt eller ej. Det skal vi nok kigge på, når vi kommer til det. Strømforsyningen her, den kan levere til 2 Raspberry Pis, men man kan jo sætte små USB, micro-USB stik ind her, og så have noget 220 volt siddende. Og det kan godt være, at jeg gør det nu. Dengang var det rigtig smart med den der. Der var ikke rigtig lavet noget monteringshul til den, så det har jeg selv lavet ved at bore et ekstra hul eller to, og så sætte et par bolde i der. Lad os starte med at skille det her ad. Så der er et par skruer her. Det er meget, meget enkelt at montere det her. Det må man sige. Og jeg synes, det er virkelig elegant, at man kan have både Raspberry Pi og Intel NUCs i samme rack-skinne, og så er det af metal. Det vil sige, at der er ikke noget, der flexer. Altså, jeg kan godt bøje det, men der skal virkelig noget til. Det er meget solidt det her. I forhold til mange andre løsninger, jeg har set, hvor det er lavet i plastik, eller det er 3D-printet plastik, det holder altså ikke til det her. Og sådan en Intel NUC, den vejer altså noget. Så det skal altså være. Det skal være solidt. Raspberry Pi kan man nok godt sætte i en plastikholder, men ikke en Intel NUC. Eller en NUC i det hele taget. Og der er kun én skrue på den nu. Den sidder der. Sådan der. Så lige lidt stikket fra.
Så skal vi have stikkene ud her, eller knapperne ud. Det kan jeg jo ikke huske, hvordan man gør. Man skal have dem ud foran. Ja, vi har jo også selvfølgelig fået nye, så behøver jeg ikke at tage dem her ud. Så må vi løse det på anden vis. Så vi tager bare pindene fra her. Sådan der. Så væk med det. Så skal vi jo have monteret vores lille Raspberry Pi, og der har vi fået et fint beslag her. Der er skruer med til det hele, som man kan se. Der er ikke noget, jeg selv skal ud og købe. Det hele er gjort klar. Så er det spændende, hvordan vil det så skulle sidde der. Der var en skrue. Se. Nå, den sidder her. Der sidder en skrue hernede under, som jeg skal have ud. Så der. Sådan der. Se, det er jo så det, der ændrer lidt. Der er kommet den der ekstra her. Den var der ikke tidligere. Så man kan altså have et ekstra output her. Det synes jeg er meget fedt. Fordi det var lidt lille smule begrænset det andet der. Så skal vi have en Raspberry Pi her. Og der er altså nogle Raspberry Pi modeller, som ikke kan monteres i det her. Og det er fordi, de meget tidlige af dem, de har ikke skruehuller heroppe. Så jeg mener, det er en 3, man skal op på, for at have de her skruehuller. Det kan jeg ikke helt huske. Men der er i hvert fald de meget tidlige af dem, der er ikke monteringshuller. Så det var den første af dem. Så skal vi have fjernet blindpladen herovre. Jeg vil sætte dem ligesom de var før. Og blindpladerne kan man lige så godt gemme, fordi hvis man nu beslutter sig for ikke at have en Raspberry Pi der, så kan man bare sætte den på igen. Eller hvis man begynder at vil lave et kloster med NUCs, jamen så er der jo faktisk plads til lige præcis 3 NUCs i sådan en skinne, så har man hele klosteret samlet på en uge. Det er ret cool. Så tager vi lige den der skrue ud igen. I midten. Ja, så hurtigt var der altså at montere 2 Intel NUC, eller 2 Raspberry Pis. Nu skal vi så have vores lille Intel NUC i herovre. Der er altså kun én skrue.
Men det er så heldigt, så der er faktisk skruehuller til dem. Lige hvor det skal være. Det virker som om, der er en tanke bagved den der. Sådan der. Og så sidder gummifødderne først lige præcis nede i hullerne der, så den sidder og ikke kan vride sidelæns. Så hurtigt er det altså at montere 3 enheder i den her 1U-rack skinne. Meget, meget fornemt, synes jeg. Nu skal vi jo så finde ud af, hvad vi gør med alle de her stik her. Fordi jeg vil jo gerne have mit netværkskabel over her. Og det er lavet som sådan et Keystone dobbeltstik. Der stik i begge ender, og så et kabel, som man bare sætter der, og så hen til den der. Og skal vi lige finde ud af, hvad der er ind og ud. Det er oppe i hvert fald. Sådan der. Så sidder der lige så fint et netværkstik der. Og så har vi jo Cat 6 til forsiden, for det her, det var et Cat 6. Det gør jo altså utrolig nemt at hooke den her op efterfølgende. Den anden vigtige ting, det er jo, at powerknappen sidder der, men netværkstikket sidder der, der er netværk, USB foran. Det er der jo selvfølgelig ikke her, der er USB bagpå. Men det er så den mindste ting af det, vil jeg sige. Så skal vi have sat en af de her knapper på. Jeg har 2. Og det er jo lavet så viseligt, så de passer ind i samme huller. Sådan der. Og den anden der. Og så skal vi jo finde ud af, hvor de skal tilsluttes, de her. Og I kan se, der er jo en rød og en sort, og en hvid og en hvid på begge to. Og det er jo fordi, den hvide, røde og sorte, det er din lys til LED'en, og de hvide, det er kontakten, hvordan du tænder og slukker. Så nu skal vi finde den hjemmeside, der forklarer, hvordan man kan lave en on-off switch til en Raspberry Pi. Nu har jeg fundet en hjemmeside, der kan vise os lidt om, hvordan vi gør det her. Og her skriver han nede, at vi tager default GPIO 3, fysisk pin 5 og 6, og en normal åben, det vil sige, at den, når knappen ikke er trykket, så er den åben, og så trykker man den ned, så lukker den kredsløbet, og det tilslutter man på pin 5 og 6. Og han henviser direkte til MyElectronics hernede. Og det gør man så ved at putte denne her ind i boot i config-tekst. GPIO shutdown. Så aktiverer den her GPIO til at shutdown. Så skal vi have lavet med vores LED, og der er skriver han så her, at han bruger GPIO 14 UART til transmit, fysisk pin 8 og en ground, og der er en fysisk pin 14, og da UART er deaktiveret som standard, jamen så laver han enable UART. Så med de her 2 enkle linjer inde i boot config.txt, så kan vi få aktiveret vores knapper. Så først og fremmest så skal vi have tilsluttet vores knap her, og det gør vi ved at finde pinout. Vi kunne se her, det var 5 og 6 til selve knappen. Denne her, og vi kan se her 5, jamen det er nummer 3 til venstre, og 6 det er ground. Så var det fortalt fra toppen af selvfølgelig, så det gør vi lige her. Det var til knappen, det var 3 fra toppen i begge sider. Så nu er knappen tilsluttet. Nu skal vi så have vores LED tændt. Og det var så den anden linje. Der har han brugt pin 14, pin 8 og pin 14. Vi går hen og kigger. Pin 8. Det er jo så herover nummer 4. Og det er den, der er plus, det vil sige rød. Sådan der. Og så skal vi have en ground til den. Og der kan vi tage 2 mellemrum ned. 1, 2, den. Nu skulle knapperne være tilsluttet, sådan at der både er LED og knapreaktion.
Selvfølgelig skal vi putte de her ting ind i boot under config tekst, men nu er det fysiske i hvert fald tilsluttet. Tjekker lige en gang til. 8 og 14. Yes. Og 5 og 6. Ja, det er som det skal være. Sådan der. Så er det hele tilsluttet her. De to knappen er heroppe på 5 og 6, der er lige over for hinanden. Og LED'en er hernede på begge to. Nu skal vi så have sat de 5 volt til. Og det får vi jo fra vores lille Meanwell strømforsyning der. Og der kan jeg se, at den øverst til højre, det er 5 volt. Så det er deroppe. Så vi kan ramme. Sådan der. Og sådan der. Og så skal vi finde en ledig ground, og der har vi jo nummer 9, som vi kunne bruge. Pin nummer 9, og den er lige overfor, lige under og ned ved siden af pin nummer 8. Så den er der. Og der. Herovre, der kan vi se, så lige den der væk. Vi har pin nummer 1 og 3, 5. Der sidder noget der. Det var den her knappen, der sad i pin 5 og 7 og 9. Det var ground. Kigger vi over på den anden side. 2, det er vores plus 5, så der er 4, den er ikke i brug. 6, det var vores knap. 8, jamen det var LED'en. Og hernede har vi 10, 12, 14. Det var jord til LED'en. Så nu burde vi kunne tænde, og der er jo ikke sat noget netværk i og alt det der. Vi prøver at tænde den her, og så se, hvad der sker. Der kom lys i dernede. Der kom ikke lys i LED'en på den ene. Lys på den der, og ikke på den der. Så har vi lavet en fejl heroppe. Det synes jeg nu ikke, det ser ud til. Det kan jo selvfølgelig være, fordi uarten ikke er tæt på den her over. Det skal jeg ikke kunne sige. Men i hvert fald kan vi se, at den grønne og den røde LED herovre, de er tæt på dem begge to. Så der er strøm ind. Vi burde også kunne se, de blinke lidt, synes jeg, men det synes jeg heller ikke, vi kan se. Og jeg kan se, at den herovre, der har jeg fået trykket microSD'en ud. Sætter den lige ind igen. Sådan der. Prøver vi at sætte den igen. Ja, okay. Så kom der LED i begge to. Så det er jo selvfølgelig, fordi den kan jo ikke boote, hvis der ikke er noget. Vi kan se, at der er i hvert fald aktivitet på den her over, hvor den står og blinker. Den her over, der sker ikke så meget. Og det er jo fordi, jeg har sat, det har jeg jo haft op at køre før med de her DT Overlay inputs. Så den burde være sat op til at køre med de her indgange og udgange på LED'erne og på IO'en. Så nu er den egentlig klar til, at vi putter det ned i vores rack igen. Og vi kan jo se, at vi sparer en halv uge, fordi den jo altså er en halv uge mindre. Og det kan jeg rigtig godt bruge i mit rackskab, som det er lige nu. Fordi alle de der blæser, jeg har sat ind i, det gør, at bunden var nødt til at blive flyttet lidt op, og så var der lidt plads til næsen dernede. Men det virker altså fint, som det er her. Den her Meanwell, jamen den kommer altså også oprindeligt ned fra MyElectronics. Der er altså CE-mærkat på, kan jeg se. Den virker altså stadigvæk rigtig fint. Nu har jeg jo boret huller her ned for at montere den. Det skal jeg have fundet en løsning på, hvordan jeg lige gør det. Der er jo stadigvæk et hul her, som jeg kunne sætte den i. Men må vi se. Det skal i hvert fald være sådan, at tingene ikke bare falder fra hinanden. Den næste ting, det er jo selvfølgelig, at der skal jo HDMI-stik i her. Og det er jo, fordi jeg har en lille skærm dernede, som viser de her udgange på dem her. Der er sådan en lille 7-tommer skærm, der sidder nede på mit rackskab, og der er så HDMI-omskifter på her. Det havde jeg egentlig også til den her over oprindeligt tilsluttet til den, men nu har jeg fået den der JetCoVM, så den styrer altså den derovre. Jeg kunne have købt JetCoVMs til de andre også,
Men helt ærligt, så har jeg ikke brug for særlig meget KVM, andet end displayet på de her to. Vi kan se nu, at den her over LED, den er slukket, den blinker lige der, og den der under er slukket. Så den er altså bootet op og kører, som man skulle tro. Vi kan prøve at se, kan vi slukke den? Prøv at trykke på den der. Burde der ikke gå så lang tid? Så vi trykker på den herovre. Der sker i hvert fald noget på aktiviteten over på den der Raspberry Pi. Så nu slukkede LED'en herovre, så den er altså lukket ned. Den derovre, der er ikke rigtig sket noget endnu. Jeg kan jo se, der er aktivitet på harddisken. Eller på. Så på et eller andet tidspunkt, så må jeg jo bare tage strømmen på den, hvis den ikke vil lukke ned pænt. Mere er der ikke i at montere det her. Det er virkelig et enkelt system. Det er rigtig god kvalitet, synes jeg. Det er metal. Der er ikke noget flex i det her. Der er en god fleksibilitet i, at jeg kan både have en NUC og Raspberry Pis i samme rack. Jeg kan jo også få, hvor det kun er Raspberry Pis, og man kan endda få den, hvor de står på lodret, så der er plads til rigtig, rigtig mange Raspberry Pis. Der er masser af muligheder, som MyElectronics i Holland leverer. Jeg har ikke fundet noget, der er lige så godt som det her. Lige så velorganiseret på de her forskellige fleksibiliteter. Så kig ned på deres side, det kan jeg absolut godt anbefale. Og det gør altså, det bliver meget mere oprydeligt, når man har sin lille, det er sådan en Asus NUC, jeg vil kalde den Intel NUC, men det er en Asus NUC og 2 Raspberry Pis, der bare sidder pænt monteret, og man kan komme til de vigtige ting, som man skal, og det er det. Mere har jeg ikke brug for. Så det var det. Jeg går ned og monterer det her igen, så jeg kan få mit smart home op og køre igen, fordi der er allerede lidt røre i huset over, at lyset ikke kan tænde og slukke, og sådan noget. Det har jeg jo taget fra ved, at den her ligger her. Det var alt for mig for denne her gang. Jeg håber, I synes, det var spændende. Jeg synes, det er et virkelig spændende produkt. Og jeg synes, det dækker et behov, som i hvert fald jeg har, fordi jeg kan godt lide at have styr på alle de her server, og have det pænt monteret og gemt væk og sådan noget. Og det gør man altså bedst i et rack. Selvfølgelig koster det her penge. Det er ikke dyrt. Det synes jeg altså ikke, det er. Denne her skinne i sig selv, den koster 59 euro. Og så skal man selvfølgelig have adapteren til, i det her tilfælde, adapteren til Raspberry Pi, fordi det er en Intel NUC skinne, jeg putter Raspberry Pi i. Men man kan også få kun til en Intel NUC. Jeg kan montere 3 Intel NUCs uden at købe ekstra. Man kan få Raspberry Pi, uden at man behøver at købe ekstra. Der er masser af fleksibilitet, og det med, at du kan få op til 20 Raspberry Pis i en 3-unit enhed eller 2-unit enhed, det er ret vildt. Igen, det er meget stabilt på grund af, at det er lavet af metal. Det er altså en vigtig ting, synes jeg. Jeg ved godt, at man kan få en masse ting i 3D-print og sådan noget, men det er altså bare ikke det samme som et stykke stål, der er blevet bøjet og lakeret. Og jeg skal lige sige tak til MyElectronics i Holland, for at de har sponsoreret den her. De har jo selvfølgelig ikke haft nogen som helst indflydelse på, hvad jeg mener om det, men allerede da jeg købte det første gang, der købte jeg det nemlig selv, var jeg meget begejstret, da jeg lavede den video dengang. Og jamen, begejstringen har ikke ændret sig. Det er stadigvæk et rigtig godt produkt. Men tak for sponsoratet. Det er meget påskyndet. Og tak til alle de trofaste seere af kanalen, der har støttet med stort og småt. Der kommer en liste over menneskerne her. Tusind tak for al jeres hjælp. Det er selvfølgelig også muligt for dig at støtte kanalen, og det gør det nemmest ved, at du liker videoen, trykker på subscribe og eventuelt trykker på klokken for at få direkte besked. Det er selvfølgelig også muligt at støtte kanalen monetært, og det gør du ved at bruge den MobilePay, der kommer her. Eller hvis du ikke vil bruge MobilePay eller ikke kan bruge MobilePay, jamen så er der mulighed for at bruge PayPal på det her link. Og alle pengene herfra går udelukkende til drift og støtte af kanalen. Tusind tak for jeres hjælp. Tak fordi I kigger med. Jeg håber på, at I kigger med næste gang. Pas godt på jer selv. Pas godt på hinanden. Hej igen.